Nå. Egon Olsen privat røvkedelig. Sød. Kærlig. Ove privat. Ove. Egon Olsen, en gal mand, der leger, han spiller Ove Sprogø. Røvkedeligt. Sådan har vi drevet hinanden i mange år, hva'? Ja. Er det ikke skønt? Hvor mange år er det inde ved at være sådan? 16 år. Hver eneste nat, hver sommer. Det var sådan set, ja, der kan man tale om lugen. Disse morgener. Ja, det var Bernings form for lugen. Vi skulle møde klokken 3 eller halv 4. Det var sgu frygteligt. Men det lykkedes jo. Det skulle nås, ikke? Det skulle lige måtte udnytte alle døgnets timer, ikke? Hvordan har vi egentlig kunne holde hinanden ud? Jeg tør ikke spørge, hvordan jeg kunne holde mig ud så længe, for der kender jeg svaret. Hvordan har vi egentlig klaret den så mange år, sådan, uden at blive uvenner? Tværtimod er det blevet bedre og bedre, sådan set. Hva? Hvem siger, jeg har kunnet holde dig ud? Nå, nej, det skulle også være helt, men du har taget det pænt. Så nogle hundehoveder? Nej. Nu begynder han. Der er aldrig noget menneske i verden, der har givet mig så mange skideballer som dig. Nej. Er det løgn? Nej. Og jeg var jeg sød, jeg sagde også, at jeg skal nok. Det var da meget sødt, ikke? Nå, det var dejlige tider. Det var Gud. Men på den anden side, det var også meget rart at have fred sådan lidt. Pludselig har man fået en sommer, sådan man ved, man skal ikke bare arbejde hver. Ja, du arbejder altid. Ja, jeg som arbejder natten, altid, men ja. vi andre, vi har da sommeren pludselig. Jeg griber mig selv i sådan at gå ud og se min kone gøre haven i stand, og så tager jeg den gamle taske frem, du ved, ikke? Og det var den, vi altid havde mælk i. Har du taget den med hjem? Ja, det kunne jeg så. Det må du ikke sige. Den blev væk. Jeg troede, den skulle udstoppes. Hvordan kunne det lade sig gøre? Ja, det har været gastronomi på et højere plan. Det har været en god kemi. Det har været det har ikke bare været 3 gode roller, han skrev, Balling og Bas. Det har været en god kemi. De 3 hundehoveder, han bragte sammen med de andre hundehoveder. Det er da ikke skadet filmen, at vi sådan set stort set altså kan holde hinanden ud privat, vel? Jeg vil ikke skade filmen, nej. Så sød du er. Altså, har vi ikke fået lavet 13? Nej. Hvis ikke vi kunne holde hinanden. 13, det er mit heldige tal. Det er muligt, det er jo derfor, vi holdt op, så. Det var det. Hvad? Jeg kunne da godt lave for sikkert til. Ja, det er tøjet lidt ud af sådan, det skulle nok gå, hva'? Nej, du gider ikke. Vi kan håbe, jo. Meget, meget gerne. Olsenbanden på alderdomshjem. Ja. Ja, man kan lave et godt kub på et plejehjem. Ja. Og vi skal bruge festpolonæsen af Jørgen Svendsen. 3 ruller lokumspapir og 3 rullestole. Skide godt, Egon.